nej. Hvad sker der? Hvorfor 5 giftet her? Du er verdens korteste syge. Hold da gift. Okay, Jona med giftet. Vi slår dig streamen. Tak for det, Jona. Tak for det, Jona. Kæmpe gift. Jo tak. Skal vi gerne sige til Reto? Alle gæster på Bøhm. Det er verdens korteste syge. Slå lige om lidt. Kom nu ind seriøst. Crazy ex-girlfriend. She is a crazy ex-girlfriend. Ej, hvor er det sygt, vi ikke kommer ind her. Det mener jeg seriøst. Okay. Here on. Ej. Hello. Det er musik, det er stort. Vi ramte 2000 i basecamp i går på den her. Ikke Reto. Reto skal holde sin kæft. Det har vi ikke tid til. She is a crazy ex-girlfriend. She is a crazy ex-girlfriend. Vi kunne have streamet i dag. Prøv at høre. Vi skal på balancen, sådan er det alder. Vi kunne have, vi kunne have streamet dybt i dag, men tro mig, efter 3 dage uden søvn. Tro mig, jeg er færdig. Tro mig, efter 3 dage er færdig. Tro mig, jeg er færdig. Tro mig, hvorfor sove. Tro mig, hvorfor sove. Tro mig lige nu. Tro mig. 500 spins, okay? Det er dybt. Jamen altså, streamen skal slukke any moment nu. Any moment. Hauke har presset mig til at tænde. Sammen med Lille Seps. Det er nok joke. Yes! 4 for en gang i! 4 for en gang skyld! 4 nu! Nu skal vi ikke fuck op. Det er reklame på min røv. Nej, kom nu, gør det nu. Hele vejen. Og så ændre symbolet. Gør nu noget. Please. Rolex incoming. Nej, fortsæt her, manden. Ja. På den næste. Nej. På den næste. Det er millioner, hvis den går på den næste. Det er lortesvin. Det er millioner, hvis den går på den næste. Ja, kom her. Dem her. Dem på sidste. Jeg tror det stort. Okay, udmærket. Ja, det er godt. She is a crazy ex-girlfriend. Hauke, jeg er et printet svin. Hauke, jeg gik på Warnet i går. Vin igen. No way. 4. Hauke, jeg gik på Warnet i går. 4, yes. 5. 4. Jeg har aldrig prøvet 4 før. Hauke, jeg gik på Warnet i går. Første spin i duellen. Warnet duellen. Nu er helt væk. Vi kører. Kom nu. Nu. Fortsæt her. Hele vejen. Bonus, ja. Reach. Kom nu. Jeg har aldrig prøvet 4. Kom nu. Ja. Kom nu. Symbol swap et eller andet. Skal jeg det der spørgsmålstegn der, så den ændrer. Kom nu, please. 4 kæmpe. 36x på den der. 36x her. Dame. Det er kæmpe. Pusse på den der. Ram her. Ram den der. Pusse på stor den der. 75x. Ram den der. A. Fortsæt A. Pusse på stor den der. 160. 160. Det er 160 den der. Ram den igen. Jeg kun kigger på den 160 der. A hele vejen. Symbol swappet er minus. Det er 400. Symbol swappet er helt sygt. Kom nu. Ram den der. Katten der. Symbol her. Katten lige der. Katten der. Fortsæt nu. Kom nu. Ram. Fortsæt. Ej, vin igen. Ej, hvem er jeg? Ej, hvad sker der? Hold da kæft. Fortsæt. Connect. Okay. Fortsæt. Hvad er den baby lidt nu? Fortsæt, katte. Reach, katte. Symbolswappet. Spørgsmålstegnet her. Kom nu. J hele vejen. J, okay. Okay, jeg 200. Det bliver 200 den her, okay.
Altså, hvad sker der lige nu? Ja, altså, ja, det er helt vildt lige nu. Nu, man må sørge for maskinen, det er der ikke. Jeg har bare taget den. Jeg har bare taget den. Nå, skulle da stream slutter snart. Hvem gifter årets sidste sop, og så kommer der ikke mere stream i dag. Med mindre selvfølgelig, at familien, de kører nytårsaften, og så sidder jeg og dødslotter den. Og så kommer familien bare ind. Er det det? Er det det? Er det stream med familien nu for første gang nogensinde? Er det det? Er det stream med familien? Er det stream med konen og min tubi og alt det der? Er det det? Ram her. Er det det? Er det stream med tubien? Okay, jeg skal, vi tager lige at spinde, så skal jeg stoppe. Jeg skal stoppe nu. Tak for det, dup. Jeg skal desværre stoppe nu. Ja, men Xanax, hvis du ser balancen, Xanax, så vil du sige. Så vil du sige, det er så lidt, du. Only 16,000, that's nothing. Det må man sige. Jamen, det må man sige. That's nothing. That's so bad. Jamen, det siger godt nytår, jo tak, gutters. Vi når de sidste spændes her. Vi når de sidste spændes her. Kom. Ja, 4. Vinde. Kom så. Gør noget her. Vi trick. Kom nu. Okay, 2 altså. Bare det bliver den af, og den bliver ikke kun en. Kom nu. Symbolswappet. Okay, den rammer flot lige nu. Nå. 12 spinde, så er vi færdige, godt. 12 spinde, så er vi færdige. Det er nok det. Det er nok det. Er det det? Kan det rigtigt her? Var det flot gættet? Ind her. Jeg kan ætte for 1-2 om måneden. Skal ikke noget bajs? Kom nu ind her for helvede. Skal ikke noget bajs, jo? Ind her. Kom nu ind. Hvorfor kommer vi aldrig ind? Jamen, den benemaskine. Jamen, han skal synge, skidebad, synge igen lige til TikTok, synge bare igen, dræbe, brokke sig, synge igen, sætte hår, finde tøj og synge igen. TikTok-grinden. Det er sgu da også nice. Det er da også nice med TikTok-grinden. Det er da dybt. Jeg går amok. Ja, jeg er pisse træt. Jeg har sovet disse 3 nætter. Tro mig, jeg har ikke sovet. Disse 3 nætter. Vær ramt. På 1 minut. Sådan er det jo. Kom nu. Ind her for helvede, de gede svin. Gør det nu bare. Ja, I har ret i, at folk er glade for, at streamen bare er tændt. Folk er glade for, at streamen bare lige er hurtigt tændt. Det er folk glade for. Ja. Stream slukker lige net. Ulala. Udstand balance, så kan du se den der var størst i går. Men der har været meget forskelligt. Udstand balance. Udstand balance, ikke? Saldoen er meget dyb. Vi elsker saldoen på kanalen. Står vi op til slot i morgen? Jeg ved ikke, hvad planen er de næste par dage. Nå,
Okay. Hvem gifter 5 subs lige nu? Hvem giver 5 subs lige nu, gutter? Hvem slutter over af med 5 gifter lige nu? Der er ikke noget, man kan ikke vælge maskine, man kan ikke få sang og så videre. Det kan man ikke, der er vi ikke tid til. Men hvem giver 5 subs lige nu? Bare lige for at sige tak for i år. Det er årets sidste stream. Men mindre der er IL-stream senere jo. Mindre jeg taber slutten og rammer IL-stream. Drakke solo IL senere. Er det Hugo? Hugo er det ikke dybt jo. Ja, det er verdens gode stream. Ind her. Nu giver 5 op lige nu. Hej Banish. Nej. Nadia, det må du ikke, Nadia. Nadia, hold nu op. Det skal være nogle af de andre i chatten jo. Kæmpe fest. Jo tak. Tak for Nadia, men de andre, det er jo sådan noget morsing, der skal levere for en gang skyld, eller et eller andet jo. Libissen, der ved. Ikke? Alle de der fucking babyer, der aldrig leverer noget, det er dem, der skal levere den jo. Ja, tak for Nadia, men altså, de andre skal jo levere jo. Og så... Nej, ikke F-ordet på kanalen. Vinde 4. Vinde. Årets sidste bonus. Mine damer og herrer. Årets sidste bonus. Er vi klar? Årets sidste bonus lukker vi. We work in the factory. Vi har en fokus her. Årets sidste bonus. Wow, AA. Wow. Rammer den her. Okay, ram her. Godt, det er nu. Hånden. Hånd på træeren. Hånd på træ. Ja, hånd godt. Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se, hvad det er. Q, ja. Jeg kan ikke overskue det. Jeg kan ikke forholde mig til det. Bare fortsæt. What you got, it's up. Fucking patetiske møgsvin. Så Nex, du får ordentligt sådan for. Du får den. Jeg køber den ikke. Jeg køber den ikke. Jeg ved ikke om jeg tror ikke vi overgår sangene, gutter. Vi overgår ikke sangene lige nu. Er det okay? Er det okay? Jeg håber... det er rigtig inde i trainen. Nytårsslot lige nu. Ja, det er præcis. Hvad så henne? Det er meget kort stream. Det er bare lige for lige at vise fladet. Tusind tak til alle. Hvem gifter 5 subs? Hvem lukker donorgoalet? Hvem gør noget? Har du ramt siden 14k? En hel masse. Fokus på wild. Kom her, kom. Jeg kan ikke sige, at vi har ramt. Kom nu. Kom nu, giv mig wild. Wild. Ja, det er rigtigt. Wild. Jeg skal ikke lave noget sindssygt. Wild. Det jeg skal... Okay, få fokus på wild, snart bagefter. Det jeg skal lave i dag, det er, at jeg skal fokusere på, at jeg tager en slapper i dag, så vi er klar til dødsstream i næste år. Dødsstream. 17-18 timer om dagen, ikke? God wilds. Okay. Flotte wilds for en gang skyld. Det er jo ikke dårligt, det her, jo. Okay, det er fornuftigt, det her. Ja, bare... Drop lige fullscreen her. Drop nogle flere. Okay, dropper en deroppe. Okay, men vi skal have gode connects. Slet ikke dårligt. Kom nu. Slet ikke dårligt. Okay. Det er ikke helt vejen, det der. Okay, drop lige 5 wars på den sidste. Drop lige full screen på den sidste. Kom nu. Drop her. Okay, det er lidt baby. Det er baby. Men altså, en flot train bonus her. Rigtig flot. En flot train bonus der. Det skider jeg på. Næsten 400x. Det skider jeg på. Det er flot. Men farmands printighed fortsætter. Ja, altså, hvor varm er jeg på slotten for tiden? Altså, det er helt sygt, jo. Hvor varm er jeg på fucking slotten lige nu? Det er eddermame sygt. Er der sindssygt lidt. Sådan der. Er Nadia færdig med larm, eller hvad? Nadia, er du faldet ned, eller hvad? Er I faldet ned, Chubby? Sådan der. Men jeg er rigtig glad for lige at få tændt, fordi jeg får det. Jeg får det dårligt, hvis jeg ikke tænder streamen. Jeg får det dårligt, hvis jeg ikke kan tænde streamen. Jamen, jeg får det dårligt seriøst. Jeg ved godt, der er nogen, der elsker. Ligesom at tage off-dag og sådan noget der. Men jeg får lidt dårligt, hvis jeg ikke lige får tændt. Det er også derfor, jeg altid tænder jo. Ikke? Altså, jeg skal lige tænde nu. Hvor mange marks wins? Tillykke til alle. Jeg tager fandme til at vaske trøjen nu, kan jeg mærke. Den bliver fikset.
Nå, ja, om 11 måneder, ja, det er rigtigt, Nadia, det er rigtigt, om 11 måneder, det er rigtigt. Ja, det vil være tiden, Nå, ja, i november bliver stort næste år, det gør det, det bliver dybt. Men vi tager lige roligt, ikke? News fortsæt er om 10 godt mål. Kan vi få et i chatten, hvis du er her på nytårsstream, mine damer og herrer? Spar op nu, godt. Det er godt. Kan vi i chatten, hvis du er lige nu? Ja, den er fed, tro mig, fed. Tro mig, den er fed. Den er fed. Tro mig, fed. Tro mig, fed. Det er det godt. Tro mig, fed. Nå. Gudas, hvem... Ja, okay, dig. Hvem... Okay, udsend subs. Streamen slukker lige om lidt. Udsend... Hvor mange subs er på lige nu? Jeg skal bare lige sige, hvor mange subs er på. Udsend subs. Hvor mange subs er på lige nu? Glæder vi os til april, når skat. Ja, vi glæder til skat. Ja, skatten. Ja, den glæder vi til. Jeg glæder mig til julen. Salat. Jeg skal også spise noget salat, tror jeg. Jeg bliver delt fed i dag, det er meget dårligt. Men vi må se på det. Kæft, mand. Altså, i går. Jeg skulle spise i aften. Jeg ved det faktisk ikke. E-boksen er dyb. Ja. Men ja, e-boksen er dyb. Det glæder vi os til. Det gør vi. Vi glæder os til det dybt. Prøv at overveje 2 versus lige nu. 2 versus basic game. Bare en eller anden hygge-connect. Prøv at det. Ja. Jeg skriver Discord nu. Prøv at se her. Jamen det er rigtig godt. Det er rigtig godt, Nadia. Men prøv at se, jeg skriver her, Nadia. Jeg skriver Discord her. Jeg skriver Discord. Sådan der. Jeg skriver til jeg skriver til en du kender. Sådan der. Jeg skriver der. Nej, du går frem til at læse. Ikke? Dette er... Disse 2 beskeder er til... Jeg skriver lige her. Sådan der. Ja tak. En langsomt kan svare videre, så jeg... Vi kører. Jo tak. Under 15.000, jeg går fuldstændig amok, det må jeg sige. Jeg rammer godt mode. Ja. Men ja, nej, jeg skal, det handler om tidlige ting i dag, det gør det. Nu skriver til Nadia. Fordi jeg har ikke Nadias Discord, og jeg snakker direkte med manden himself. Snakker med manden, hvis han ikke er, når han ikke er i gang med hårdplejen. Kom nu. Jeg går amok selv. Hold lige nu på disk. Jeg ved ikke. Det kan godt være. Okay. Hvad skal chatten lave i dag? Hvad skal I lave til nytår i dag? Jeg dropper 4 om lidt. Hvad skal chatten lave i dag nytår? Ja, hvad skal I lave? Kæft. Kysse på damer. Sidrake. Jeg skal slukke lige om lidt. Junior sortimenten. Gamble. Hvordan fanden kan vi ikke komme ind med chance her? 7 serveringer. Hvordan fanden kan vi ikke komme ind? Ej, knaldigheden. Ja, okay. Hvor er niveauet? Hvor er niveauet egentlig? Hvad sker der? Jeg skal da bonus med gulderne. Okay, det er dybt. Det er intelligent. Okay, restauranten, okay. Ej, hvor sygt vi kan komme ind. Jeg flipper seriøst ud.
Okay, Loud, okay. Jeg troede, jeg var færdig. Det var jeg ikke. Men det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Please. Vi kan ikke komme ind. Vi kan ikke komme ind. Jeg skriver, hvis I kommer ind. Please. Men det er kun den normale. Fokus her. Kom nu. Juice mig nu. Ikke 3x. Drop den nu, den der røde der. Drop den røde. Okay. No. Ja, okay. Ja, okay. Gør det igen. Og så dropper jeg den over her, ja. Det er lort. Kom nu, mand.